Hør, hvor fanden er de alle sammen henne? Emma, der er kunder i butikken. Olsen. Dyrehandler Clausen. Olsen. Ja. Jeg skal fortælle dig noget. Jeg har fået orm. Hvad siger du? Jeg har fået orm. Jeg kan høre om det, Claus. Det er sådan nogle søde små meleorme til mine zebrafinker. Jeg er ligeglad. Jeg skal have min fyraftensbajer. Emma, er der selvbetjening, eller hvad? Det var et frygteligt råberi, der kommer her. Vicevært Meyer! Ja, I må altså meget undskyld, jeg kommer for sent. Jeg prøvede febrilsk at holde styr på den her kugle. Ja, vi sidder bare tålmodigt og venter. Du skylder bajer, Meyer. Skylder? Ja. Jeg har aldrig skyldt nogen noget. Nej, for mor, hun sagde jo altid... Klap nu i, Meyer. Vi gider ikke høre om den gamle gimpe. Så er det godt, Olsen. Sådan skal du ikke tale om min mor. Det var dog et frygteligt spektakel, der er herude, synes jeg. Hva? Der var du. Hvad ligger det inde af røven, altså? Emma! Den gemytlige værtshusindehaverske. Emma, du har altså været savnet. Ja, Emma, der er 3 mand her, der har en meget tør plet i halsen. Ja. Og så er du bare forsvundet. Det må jeg undskylde, drenge. Der var lige en sømand, der skulle have en rundvisning. Undskyld, det forstår jeg ikke rigtigt. Hvordan kan det tage så lang tid, hva' Emma? Jeg mener, du har kun 8 kvadratmeter derude. Ja, Meyer, det er det, man kalder Emmas dilemma. Ja, det er rigtigt. Og, som man siger, ude er godt, men Emma er bedst. Det er hun, ja, det er hun. Det bedste, det er, at du er tilbage, Emma. Sig mig, skulle vi ikke tage og fejre det ved at synge en lille sang? Det skal vi da. Og Emma, du synger for. Ja, Emma syng Rottehullets pris, hva'? Ja, for mor, hun sagde jo altid... Meyer! Godt, drenge. Jeg synger Rottehullets pris på én betingelse. Ja, hvad er det? At I spiller med. Ja! Den kommer her. I et hus på Christianshavn, der ligger der et lille listigt rottehul. Det gør der nemlig, Emma. Og hvis du er trist, kan du være sikker, for vi giver humøret en spand kul. For hos Emma får man altid varmen. Det er der kærligheden bor. Hvis man lægger hovedet ind til barmen, så vil selv den mindste mand blive stor. Ja, hvis man lægger hovedet ind til varmen, så vil selv en tissemand blive stor. Drenge, mange sømand har jeg serviceret, når de kom til Christianshavns kanal. Og de fleste fik jeg onduleret, og jeg slap dem først ved hanegal. For det er klart, at en sømand føler tomgang, når han sejler langt fra hjemmets fred. Men når Emma her hun først har givet en omgang, tager han trodserne og tager afsted. Ja, når Emma hun har givet en omgang, klør han nosserne og tager afsted. Okay, Maja, må jeg høre en lille solo? Fantastisk, Olsen! Drenge! Mange tror, jeg altid går og længes efter blot at rejse væk en dag. Men jeg vil hellere skydes eller hænges, og jeg skal skulle bæres ud herfra. For jeg elsker Olsen og så Meyer. Lille Claus, når han styrer butik. Meget dyr butik. Ja, de fortjener sgu en kølig bajer. Bare jeg selv kan få en omgang. Bare jeg selv kan få en omgang. God musik,
Ja! Tak til Bæltesag. Ja, hold da op. Emma! Ja. Emma. Ja. Der bor en sangfugl i dit bryst. Nå, gør der det? Ja, og der har den rigtig god plads. Ja. Men jeg troede jo ikke, at jeg skal opleve Maja med vaskebræt. Nej, vel? Nej. Maja! Nu begynder han igen. Nej, jeg gør som en ikke Maja. I virkeligheden vil jeg bare sige, tillykke Maja. Du gode Gud. Med hvad? Jeg troede aldrig, dine kugler skulle falde ned. Ja. Undskyld, altså. Ja. Olsen! Ja, Olsen, du må ikke være så hård. god Maja så. Nu er jeg 25 år bedt Maja om at sætte den kugle fast over i opgangen. Ja, jamen, jeg arbejder jo stadig på det. Ja, det siger de også i DSB. Men det er rigtigt nok, Maja. Mine dyr, de får jo også et chok, når den forbandede kugle falder ned. Ja, og hvis man ikke kan passe sit job som vicevært, så skulle man måske tage konsekvensen og se sig om efter noget andet. Kan I to så opføre jer ordentligt, hva'? Vi kan ikke undvære nogen her. Tak, Emma. Emma, nej, du må slet ikke bruge det ord, undvær. Jeg kan ikke klare det. Du gode Gud, hvad er det i vejen, Clausen? Hold nu op, Clausen. Det er jo ikke ment på den måde. Maja er god nok. Han er en dovenskiderik, men han er god nok. Men det er jo ikke ham, jeg mener, vel? Er der nogen af jer, der har set Mille? Mille? Mener du varanen? Nej, min kone. Du er også hende, jeg mente. Hun har været væk hele dagen, og jeg er bange for, at hun er blevet forskrækket over det der i går. Hvad skete der i går? Ja, det var fordi, at jeg tog anacondaen frem. Så. Jeg kan jo så godt lide at lege med den. Ja. Clausen! Vi vil da ikke høre om sådan noget! I skal høre om det! I flere uger, der har den været fuldstændig slap og livløs. Ligegyldigt hvad jeg har gjort, så har den slet ikke reageret. Det eneste, der virker, det er, når Mille tager den og putter den. Så. Vi har rigeligt i Emmas rundvisninger, tak. Clausen, hør hvad jeg siger. Du kan være ganske rolig, for jeg ved, at din kone har det godt. Nå ja, det har jeg... Hvorfor nu? Ved I, hvor hun er henne? Nej, jeg må det der... Nej. Min mund er lukket med 7 flasker gammeldansk. Hvad fanden er det for et svar at komme med, Maja? Ved du det, eller ved du det ikke? Så, Olsen. Det er ikke så farligt. Fru Clausen har bare taget en uge på højskole. På højskole? På højskole? Er hun det? En hel uge? Jamen, det har hun da ikke sagt noget om. Hvad skal jeg så gøre? Hvad så med mig? Hvordan får jeg middagsmad? Her, træk vejret, Clausen, og tag sådan en her. Det hjælper. Gud, det skal jeg. Ja, man kan bide den over. Hvordan får jeg nogensinde liv i anacondaen igen? Så. Tag det roligt, Clausen. Hun bliver god igen. Hun har bare brug for lidt luftforandring. Du er meget forstående, var Olsen? Ja, jeg kender i al beskedenhed alt til kvindens psykologiske mekanismer. Det bedste, du kan gøre, Clausen, det er at lade som ingenting og købe en buket blomster. Hvad fanden står du og griner af, Emma? Ja, undskyld, men det kan du da selv gøre, Olsen. Hvad kan jeg selv gøre? Køb en buket blomster. Hvorfor skulle det? Fordi din kone er også taget på højskole. På højskole! Nej, Olsen, Emma! Ja, jeg ved det godt. Der kom jo ikke låget på os. Værsgo. Kom så. Ja, sådan. Til det andet ben. Emma, jeg har du også lidt skidt. Ja, det er godt. Ja. Så, op med dig. Aldrig er en mand blevet svigtet af en kvinde som mig. Som Moses engang stod på bjerget Cirkus Nemo, er jeg blevet dolket i ryggen. Så. Olsen, ved du hvad? Du skal bare lade som ingenting og købe en buket blomster. Hold din kæft, Clausen. Der er ikke en skid forstand på. Sådan skal Ellen ikke behandle mig. Hun skal komme hjem nu. Jeg kunne. Hvad kunne du, Olsen? Jeg kunne sgu synge en sang. Jeg har knoklet hele livet, ikke taget noget for givet. Jeg har klaret mosten, jeg har stået der på posten. Jeg har flyttet store kasser og klaverer og madrasser. Derfor bliver man skuffet, når det er takken, som man får. For derhjemme gik det som en leg. Lille Ellen gik og hyggede sig. Jeg siger ikke, hun spildte tid. Jeg siger, hun lavede ikke en dyt. Ikke en skid. Hun skulle bare stille tallerkener frem. Og meget vigtigt læse ud
var hjemme født og klem. Men nu er damen stemplet ud. Både ind og ud, hun har forladt den synkende skud. Og kulørte lamper. Hvor er fru Olsen? Hun er på højskole igen. Jeg må slet ikke sige det. Hvor er fru Olsen? Har hun en højskoleven? Tønder, det vil jeg ikke høre. Hvis den matrone tror, at jeg bare slår det hen, så skal jeg fandme lære min kone. Hun må tro om igen. Kom igen. Hvor er min kone? Nu tager vi alle afsted. Hvor er min kone? Pak jeres ting og tag med. Den Amazone skal ikke bare sige farvel, for så vil gode gamle Olsen tage på højskole selv. Og vi tager med! Ja, så vil hele runde hullet tage på højskole selv. Kan du give bryst? Højskolen kalder, højskolen kalder, højskolen kalder. Går den her bil til en højskole? Ja, værsgo at sætte indenfor. Vi kører med øjeblik.